Lige på røven. Ja. Ja, Sofie, jeg kan tage ud af det. Jeg har en mening om, at der er en orkan i omløb nu her. Oj. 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 Det regner virkelig meget, det blæser alt andet for meget. Vi har ellers fundet sted til teltet, men det er fuldstændig sindssygt. Ja, de her søde mennesker, de har så lige valgt at lige at give os et lift. Alt er bare godt. Og det er kun efter hvad, 15 km, vi har gået i dag med. Sådan der omkring. Prøv at se, altså jeg tror, jeg har gået over det hele, bortset fra her på gården. Jamen, mine regnbukser har været gode. Vores sko, jeg har lige smurt dem hjemmefra med det der voks, og det er lige mine sokker. Skotlands vejr, de owner vores outdoor. Færdigheder, ja. Nu har vi fået plastikpose, så nu pakker vi vand til Millie-style. Ja. Og vi kunne huske på, hvilke tricks vi havde lært i militæret. Det skulle lige være godt presset, end vi kunne huske. Dagen efter stormen, der ligger der en masse tang her. Og så vil vi gerne lave tangkage. Der har vi resten af båden. Nej, men lige ved jeg ikke, jeg er kønnet nu. Dit fødder så blege, at man ikke kan se plasten. Den har jeg så gået og hørt på nu her i snart 40 km. Hvor er de ømme? Det er helt vildt. Er dine også sådan? En smuk morgen. Dag 3. Det regner rigtig meget. Jeg regner ikke. Jeg regner ikke nu, men har regnet. Rimelig meget. Og det her telt, undskyld Nicolaj, men det er ikke sådan mega godt. Det regner lidt indenfor os. Det er ikke vandtæt. Nu optager jeg. Så er vi lidt over halvvejs, og vi er stadig friske. Der er ikke noget varmt vand. Jeg fik også lige lidt sæbe ud, men det var ikke ret meget. God tun af lejr. Det er en outdoor favorit. Det ligner lidt kattemad, men det smager faktisk rigtig godt. Vi er gået herfra. Hele vejen oppe der. Vi har fundet ud af, at vi slet ikke er nået lige så langt, som vi troede, så der er meget længere. Vi har ikke mere vand. Ja. Status er, at vi er nået så langt, som vi, næsten så langt, som vi egentlig havde regnet med, men det er ikke helt langt nok på forhold til plan, okay. Fandt vi ud af tidligere i dag. Derfor har vi sådan gået en tur i dag, hvor især jeg har været meget presset. Vi har været rigtig, rigtig presset i dag. Og virkelig presset. Men vi har under 30 km, så vi står tidligere i morgen. Og så fortsætter vi, og vi kan godt nå det. Ja, vi kan godt nå det. Vi har det godt, og vi får mad lige om lidt, så alt er godt indtil videre. Præcis. Og det kan ikke gå helt galt, når vi skal hjem i morgen og have et fucking lækkert varmt bad og spise lækker mad. Må jeg godt lægge mig herovre?
Har du tørre sokker? Sko. Vi skal derop, og der har bare været stigning nu de sidste halve time. Ja, nu er vi oppe på toppen, 500 meter. Presset. Vi er virkelig presset på mad, så nu går vi ind og får noget inde i tanken. Er det godt? Jeg synes, det er 10 minutter. Sofie, hun går rigtig hurtigt lige nu. Hun prøver at overhæmme mig. Hun vil gerne komme før hjem end mig. Tror jeg, hun går hurtigt før. Lige der er målet. End of cover way. Vi gjorde det. High five. Fuck, mand. Sejr, siger man nemt. Sofie, hvordan har det været på den her tur her? Det har været fucking presset. Det har været det mest presset nogensinde. Jeg har slet ikke været det morgen. Jeg har virkelig også været presset. Og det virker helt mærkeligt, ikke?